Hej, jeg hedder Stine Skov Kvistgaard, og den her video er til dig, der ofte oplever at være helt brændt ud, når du er færdig med at arbejde, eller bare falder om på sofaen om aftenen, når du har fri. De fleste af os er jo opdraget til det her med, at vi skal yde, før vi skal nyde. Men det er sådan helt misforstået, efter min mening. Vi har brug for en gang imellem at få de her åndehuller, for at vi kan lade op og lige fokusere igen. Og sådan er det også i løbet af en arbejdsdag. Vi kan jo godt tro, at vi er maskiner. Vi opfører os i hvert fald tit sådan, på den måde, at vi planlægger alting kant til kant, uden pauser imellem. Men det er den sikre vej til at brænde ud. Det går lynhurtigt. Vi bruger al vores energi. Selv en computer har brug for at blive genstartet en gang imellem, for at programmerne de kan fungere optimalt. Og sådan er det bestemt også med os mennesker. Så jeg har en lille udfordring til dig. Prøv her i de næste 3 dage, og så sæt dig 3 gange om dagen. Fordel det ud over din arbejdsdag. Så sid der i 5 minutter, og så bare lige læg din venstre hånd hen over hjertet, og den højre hånd hen over maven under navlen. På den måde så retter du fokus ind på din krop. Og så prøv at sidde sådan der i 5 minutter, hvor du trækker vejret, fokuserer på din vejrtrækning, lukker øjnene og mærker også underlaget under dig. På den måde så får du kontakten tilbage til kroppen. Vi har jo sådan en tendens til at være rigtig meget oppe i hovederne hele tiden. Og måske kender du det her med at næsten kunne glemme, at du har, eller ikke lægge mærke til, at du har brug for noget mad, eller noget at drikke, eller komme på toilettet. Alle vores basale behov kan vi komme helt vildt langt væk fra, fordi vi er så fokuseret på det, vi laver, når vi bruger vores hoved og er oppe i det mentale felt. Så det er en god måde at komme tilbage i sig selv på. Finde sig selv igen og mærke, hvad man har behov for. Så prøv det 5 minutter 3 gange om dagen. Så vil du helt sikkert opleve en forandring. Både med at være mindre brændt ud, når du har fri fra arbejde, men også at have mere overskud om aftenen. Det er ikke ret meget, der skal til nogle gange, så giv det et forsøg. Så vil jeg også sige til dig, at inde i min webshop har jeg lige lagt en meditation op, som netop handler om det her med at mærke sig selv. Og den kan du gå ind og læse om, hvis du har lyst. Den styrker det her med at komme ned i kroppen, frem for at være oppe i hovedet. Og som altid kan du også gå ind på min hjemmeside, feelcompany.dk, og sign op til mit nyhedsbrev. Og der kan du få en gratis meditation, som hjælper dig med at slippe arbejdet, når du har fri. Den tager 7 minutter og arbejder med netop at få lukket af for det her arbejde op i hovedet, så vi kan komme hjem og have et større overskud, når vi er sammen med dem, vi holder af derhjemme. Og det var alt for mig her i dag. Ha' en rigtig god dag. Hej.